Jeg har fået en meget stor fornøjelse, men jeg skal overrække dig en særlig pris. Og det er... Ja, jeg kan godt forstå, for det dirrer her på stedet. Men nu kommer det. Det er Dansk Musikerforbunds Hæderspris 2014, som Hugo Rasmussen skal have. Det er jo frygteligt bevægende at modtage sådan en pris, og jeg føler mig meget beæret, og ja, det er lidt mærkeligt. Og samtidig synes jeg, det er dybt uretfærdigt, for det er endnu en gang af dem, der har en helvedes med penge, som får flere. Sådan går det altid med det der, men jeg giver dem ud til nogle andre, så skal det nok gå alt sammen. Jeg siger mange tak, det var smukt. Tak til... Så er der jam session.